Dette er en meget sørgelig historie om en mand ved navn Skipper Bent, som blev skibsforlist ude ved Mønslet. Skibet sang ude for Mønslet. Der kom en kæmpe meteor og slog af skibet pindebrænde, og bølgerne de spredtede, og han var ved at drukne. Men han så et lys komme oppefra, og han vidste han var reddet. Hvor Skipper Bent, han blev næppe glemt, han var en tapper sømand. Hvor Skipper Bent, han blev næppe glemt, for han var en tapper sømand. Og på bredden stod en jomfru og reddede ham i land. Hun var fra Nederland, og den stakkels mand, hun var jo ondskaben selv. Ja, det gik roligt galt, hun var kannibal og puttede ham i gryden og slikkede sig om munden og grinte.